Ja. Ja, mit navn det er Bent Fabricius Bjerre, og jeg er komponist. Og jeg har jo skrevet musik i næsten lige så mange år, som Underholdningsorkestret har været på banen. Jeg har faktisk været med dem i 55 år. For den første Poeten og Lillemor-film, og til Matador og Olsenbanden og Forelsket i København og alt, hvad det er igennem årene. Det har altid været Underholdningsorkestret, jeg har haft med. Og jeg aner virkelig ikke, hvad jeg skal gøre nu, fordi de havde jo en ildsjæl netop for den slags musik, som jeg står for. Og hvis der er nogen, der tror, at man kan samle et orkester bare ved at ringe til 42 mennesker, så er det helt forkert, fordi et orkester, det er jo en organisk helhed, som er skabt gennem en årrække, hvor man har udvalgt netop de rigtige musikere til de rigtige pladser i orkestret. Det kan ikke genskabes på nogen som helst måde, og det vil være faktisk 50 års eller 70 års spildt arbejde, der nu falder på gulvet. Så jeg håber der og indtrængende er, man vil genoverveje, om man ikke kan finde en løsning på problemet, således at vi stadigvæk har et orkester til at varetage det, som jeg kalder den lettere musik.